Så skal det handle om, at det simpelthen går alt for langsomt med at få omstillet det danske energiforbrug til at være baseret på elektricitet. Det viser i hvert fald en ny analyse fra Dansk Erhverv. Ifølge erhvervsorganisationen så skal tempoet skrues gevaldigt op, hvis Danmark skal leve op til EU's forslag om en målsætning om elektrificering af energiforbruget. Dansk Erhverv mener, at det skader den grønne omstilling, forsyningssikkerheden og konkurrenceevnen, hvis danske forbrugere og virksomheder ikke kommer hurtigere væk fra fossil energi. Historisk har vi haft fokus på, at vi skulle ikke bruge kul, og det vil skifte ud med biomasse. Og man har så bare glemt at sige, at biomasse i varme, den skal måske skifte ud til noget el. Og så er der transportsektoren, og så er der virksomhedernes forbrug af gas og olie, som vi også gav med. Og det har man bare ikke haft politisk fokus på i tilstrækkelig grad. Og Magnus Vincent Fischer har været ude og finde en elbil, der står og lader på livet løs. Hvordan kan almindelige danskere ellers få gang i elektrificeringen? Elbilen er jo lige præcis et af de steder, hvor danskerne for alvor har mulighed for at elektrificere deres forbrug. Altså, det giver jo sig selv en bil, der kører på el frem for benzin. Så kan man jo kombinere det med lidt solceller på garagen her, som husejeren her har gjort. Og for at det rigtig kan betale sig, altså det giver sig selv, at man producerer den strøm, man selv skal bruge blandt andet til elbilen. Det er jo en løsning, som giver sig selv. Men for at det rigtig giver mening, så har Morten Petersen, som vi er hjemme hos her, fået installeret et batteri, som altså gør det muligt at gemme noget af den strøm, som solcellerne samler sammen i løbet af dagen, hvor solen skinner, men hvor Morten ikke nødvendigvis er hjemme til at lade sin elbil eller varme sin varmepumpe op. Den kan man så gemme strømmen i og bruge den der, eller sende det ud i elnettet, og altså også tjene penge på det. Og Morten Petersen, som jeg taler om, det er jo hjemme hos dig, vi står. Hvorfor valgte du at få installeret den her løsning? Jamen altså, løsningen i sig selv giver jo, at om vinteren for eksempel, kan du købe strøm billigt om natten, og så bruge det om dagen. Og om sommeren, der lader du så om dagen på solenergi, og kan bruge det om natten i stedet for at købe strøm. Og hvad giver det så dig af værdi til hverdag? Altså værdi til hverdag, det giver jo selvfølgelig en kæmpe besparelse for mig, at jeg ikke skal købe så meget strøm, som jeg skal normalt. Og med elbil og varmepumpe i huset, så er jeg en stor forbruger af strøm. Så det giver selvfølgelig fuldstændig mening at have både solceller og et batteri til at kan gemme din strøm på, så du slipper for at købe. Og jeg tænker, at det er jo med til at gøre det billigere at have en elbil og have en varmepumpe også. Hvad betyder det at kunne blive lidt mere uafhængig af benzin og gas, som du var før? Altså, okay, det kan jeg ikke svare på. Men er du tilfreds med at have det her installeret? Helt sikkert. Det er en kæmpe besparelse for mig, og det er en meget nemmere løsning at kun have el, i stedet for at have ditten og datten og være afhængig af en masse andre ting. El er jo ligesom noget, vi alle sammen har, og noget, vi altid vil have. Og det har du, og tak, Morten Petersen, for at vi måtte se det anlæg. Nu bevæger jeg mig over til herren bag løsningen her, nemlig dig, Steffen Bjerregaard fra Emaldo. Det er jer, der har lavet den her løsning til Morten Petersen. Hvad er det helt præcist, Morten og alle jeres andre kunder får ud af at have et anlæg som det her? Jamen, den teknologi, der er i dag, det gør, at du både kan få det bedste fra den klassiske solcelle- og batteriløsning, og det nye gør også, at du nu kan få indtægt ved at stabilisere vores allesammens elnet. Og det gør jo, at mange husstande bruger jo 10, 15, 20.000 kroner om året på strøm, og derfor er det her en rigtig god mulighed for at være en del af løsningen, både ved, at du kan spare, men også at du kan nu tjene penge via de her nye teknologier, som er til rådighed. Og som du ser det, hvad skal der så til for, at endnu flere går med på at få et anlæg som det, I har installeret her? Der er en kæmpe stor opgave i at sikre, at folk ved, hvordan det fungerer, og hvad løsningen er. Meget af det her bliver jo drevet af både interessen for at gøre noget godt for klimaet, men samtidig er det også et spørgsmål om at gøre noget godt for pengepungen. Og i dag kan vi se, at rigtig mange af vores kunder, de vil i teorien faktisk have et samlet set et gratis elnet nu med den her løsning her. Og allerede i dag, uden for Danmark, udbetaler Emaldo-gruppen mere end 100 millioner kroner årligt til vores kunder for netbalanceringsdelen. Og det er det, der kommer til Danmark nu. Og hvor stort et potentiale ser du så for den her slags løsninger i Danmark? Potentialet er kæmpestort. Det, der er behov for, det er jo at kunne stabilisere den grønne omstilling, og derfor er vi jo kun på starten af det her. Morten er jo en rigtig god case. Han har både elbil, han har solceller, og han har også en varmepumpe. Det vil flere og flere af os have i fremtiden, og det vil sige, at energibehovet stiger, og måden vi får strømmen på, den er mere og mere grøn, så derfor er det ved behovet for at kunne lave den her stabilisering kun gå op. Men det kræver jo, at man gør, som Morten tænker, få installeret nogle solceller på taget. Det koster nogle penge. Altså,
Så det er jo ikke bare lige et greb i lommen nødvendigvis for hver boligejer at få installeret det her. Det er fuldstændig korrekt, men i og med mere og mere del af din husstand bliver ældre, så er det her en mulighed for dig at aktivt investere noget, som du kan have i rigtig, rigtig mange år frem i tiden. Så selvfølgelig kræver det nogle penge. Flere af vores partnere i dag, de begynder nu at tilbyde leasing eller finansieringsløsninger, eller teoretisk set kan du også gå ned i banken og tage lån i din friværdi eller andet, og jeg vil næsten tro, du kan tjene penge fra dag 1 af ved at lave de løsninger. Og det har Morten Petersen gjort herhjemme, og I skal have god arbejdsløs med at få lavet endnu flere anlæg af det her. Steffen Bjerregaard, tak skal du have. Tusind tak.